drømmer om at bo tæt på byen, men alligevel have skoven og fuglekvideren i baghaven, så har vi det helt perfekte hus til her i Øster Brønderslev. Velkommen til Vildtrevej nummer 24 her i Øster Brønderslev. Her har vi 222 kvadratmeter bolig og 22 kvadratmeter ned i kælderen. Stueplanen, den har fået en rigtig pæn modernisering, og første sal heroppe, der har vi alle værelserne. Der er 5 stykker i alt, og så et badeværelse. Så her er der virkelig plads til den store familie. Vi har en grund på 3000 kvadratmeter, og du har altså en lille skov i baghaven, så det bliver ikke ret meget mere idyllisk, end det vi kan få lige her.